Godt, du er sponsoreret! Jeg ved ikke, om jeg kan med det. Shit hat. Ser du, Viggo? Hey! Sweet Skugget, yeah! Ah, ja, den kommer nu. Sweet Skugget! Okay. Ah, Nico! Hvad? Jeg fik heller ikke det her skud igen. Hvad siger du? Hvad er du træt af? Er der en bule? Hvad siger du, Chris? Jeg er træt af fucking buler. Jo, du husker.
kom op, nu kommer Striker med en frisk mand. Den er godkendt. Er du okay den her? Ej, den var flot. Det er i hvert fald dig, som er champ til at godkende den. Det var flot, det var rigtig flot. Helt sikkert. Også det er som vi selv lavede. Han er for fucking lov, hva? Den var for syg, hva? Det var god den der, mand. Det var god den der.
are slow. Yeah, tack. Fantastisk. Hey, look, hvad sker der? Hvor han kommer igen, han kommer igen. Han kommer igen, man. Han kommer igen. Hold kamera på ham. Sørg for det, det er vigtigst. Det er det, man. Lav lige en linje. Tag dig lidt sammen, okay? Lav lige noget ordentligt. Sådan. Sådan. Sådan in the house like that.